Godmorgen, skat. Godmorgen. Der er gang i den her til morgen. Der er gang i den, ja. Vi skal til afsted. Vi skal til Silkeborg. Og vi skal ned til sådan et meet and greet. Meet and greet. Nej, det er det faktisk ikke. Det er et foredrag, ja. Hvor Line Kyd Knudsen, som er forfatter på Nejas bøger, kommer og skal sidde på scenen sammen med Naja og svare på spørgsmål. Nej, hun er så klar. Ja, det må man sige. Ja, jeg er helt klar. For en gang skyld skal vi have Frikke med. Til København. Så tager vi færgen til Sjælland, og så skal vi over og overnatte på hotel derovre, og så skal vi til gala i morgen. Hvad for en film skal vi se, piger? Julemandens datter. Men vi skal skynde os. Vi skal snart afsted. Solo un rayo del sol. Cambia el tiempo en el reloj. Vi er landet i Silkeborg. Ja. Skal vi have mundbind på? Smukt, Frikke. Yes. Vi skal ind på biblioteket og finde ud af, hvem der er vores kontaktperson. Vi har fundet Line, som jo er forfatter på Nejas bøger. Og gør det mega godt. Ja, det må vi erkende. Vi sidder simpelthen bare og venter nu, for nu skal vi jo snart ind til corona-venlig talkshow. Og du nyder lige en gratis kop kaffe. Gratis, gratis kop kaffe. Det er dejligt. Det er rigtig godt. Ja. Hej! Så er der nogen, der spørger her, hvor får du dine idéer til dine videoer fra? Så kan jeg godt gå hen til min mor, fordi det er hende, der måske er mest close til det her. Ja, så kan jeg godt høre, men for at give det en lille finish, som jeg har fundet på, så kan vi lave videoen lidt om et eller andet, jeg har tænkt over i lang tid. Et eller andet slik, slik, spis, slik, slik. Altså, jeg er jo selvfølgelig i skole. Ja, det skal wow. Surprise igen. Så går jeg til svømning. Jeg er bare sammen med mine veninder, men jeg går kun til svømning, og jeg er gået til dans. Ja, altså jeg har mange favoritter, men en af de nyeste favoritter, jeg har, det er faktisk den her, en af de nyeste Naja-bøger, der udkom her i foråret, der hedder Ferie, Fjernet og Flødeskål. Så er det specielt meget rigtigt for mig. Kender du det? Ja. Ikke dig. De ser bare mig som en helt normal pige, når jeg laver YouTube, og det er jo fuldstændig rigtigt. Det er virkelig godt skrevet dig, Line. Det er ret vildt, for jeg havde ikke lige forventet, at jeg skulle være med i min bog. Altså, jeg synes, det er super hyggeligt. Hver gang i morgen, du kommer hjem til os, så først han har kamera. Kom, vi skal lige op og lave en sketch eller et eller andet. Alle laver YouTube undtagen lige vores min største storebror. Men hvor han føler sig lidt udenfor nogle gange. Det tror jeg faktisk ikke, fordi at han er jo altid velkommen. Det vil han altid være. Og det ved han også godt selv. Han kan altid komme og sige, jeg vil godt være med, fordi det må han godt. Så jeg tænker ikke, at han føler sig udenfor, fordi at han har jo selv en lille datter og en kæreste og sådan noget. Så han lever sin voksenliv. Ja, det skal også være med, at vi lever vores under din YouTube-liv. Hvad er din livret? Det er balsamico-sauce, som Tokker laver sammen med rigtig godt kød og nogle ærter. Hvordan jeg fik til det? Jeg ønskede mig rigtig meget en hamster. Men det måtte jeg ikke få af Tokker Techno, fordi at jeg har rigtig meget allergi, og jeg kan ikke tåle et hamster. Så da jeg fødselsdag, så sagde mine forældre, nej, når de kom ud i bagagerummet i Tokkers bil, så så jeg, altså jeg åbnede ikke bagagerummet, men jeg så bare i bagagerummet, der stod et bur, og så tænkte jeg, et hamster. Så åbnede jeg, så sådan en fugl. Men I ved godt, hver gang man får nogle gaver, man spiller rigtig glad. Men jeg var bare sådan, hvad? Det var ikke det, jeg havde ønsket mig overhovedet. Skal vi ikke sige tak til Lisa og mig? Naja Mus, ja. Det gik mega godt. Du var så god. Ja, det var du. Og det var nogle vildt gode spørgsmål fra børnene. Du var mega god. Nu skal vi skynde os, fordi vi skal nå en færge til Sjælland. Trukker, du er ved at spise sandwich. Og hvad for en har du valgt? Jeg tror, det var fra Elal. Ja. Jeg er ikke et eneste stykke kød i den her. Det kan man ikke servere for mig. Ja. Det er en vegetar sandwich, skat. Der er sket et teknisk problem. Vi kom til at gå på herretoilettet. Stod I op og tisset så? Nej. Frikke, det skal man, når man er inde ved herrene. Nej, hvad for en sandwich har du taget? Jeg har taget sådan en kylling med kaj. Hvad har du taget, Frikke? Jeg har taget en laks. Laks? Om ikke andet, så får I der kød. Skal I lige høre, hvad Trucker han får? Trucker han får sådan en veganer sandwich, tror jeg. Det er masser af kylling. Det er lige for veganer, pappa. Ja, det var det nemlig. Nå til så er I klar til en kæmpe sejltur. Ja. Frikke har ikke sejlet så meget, så hun er lidt spændt.
Nej, så stopper vi bare. Hvor er de? Og Trucker, du har betalt dyre penge for en kop kaffe. Det koster 47 kroner for to kopper kaffe, og vi kunne have delt en. Ej, nej, nej, nej. Og så fandt man så også ud af, at det koster kun 200 kroner med færgen, hvis vi har booket i går, og der gav vi 600. Det blev dyrere og dyrere, det her. Når du hører alarmen, skal du straks gå tilbage til dit sæde. Tag vesten over hovedet. Det er godt, du følger godt med, Frikke. Pigerne, de er gået live på Instagram for Trucker. Han har hentet en kop kaffe mere. Jeg kan ikke have den, men jeg er nødt til at drikke den, for det er, jeg skal have lidt for penge. Du skal snart på toilet, tror jeg. Det kan ikke være længere. Men det er ikke dobbelt her, ikke? Trucker, der er nogen, der skriver noget bestemt om dit mundbind. Hvad er det? Det ligner underbukser. Underhyler. De var lidt for små. AG-træk, tror jeg. Jeg har købt en ny. Hvor er det sjovt. København igen. Woo! I København, piger! Woo! Så er vi også hertil. Så er vi ankommet til Tivoli Hotel. Halløjse! Hej! Bor I herinde? Ja! I bor simpelthen i jeres helt eget værelse. Må jeg lige komme ind og kigge? Ja. Nej, hvor er I heldige! Vandudsigt! Vi har ikke engang et nøglekort ind til jeres værelse. Så piger, hvordan går det, når vi skal have jer op i morgen tidlig, tror jeg? Ikke godt. Ej ja, hvordan gør I der? Ej ja. Trucker! Er du glad for dit værelse? Ja. Du har da for en gang skyld fået en god udsigt. Ja, der er vand. Det er da mega fint her. Ja. Lige om lidt, så vil vi gå over på Fisketorvet og spise aftensmad. Og så skal vi i poolen klokken 7. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ja, langt om længe. Ja, vi har fået lækker mad. Det var lige noget, jeg har mødt, der han godt kunne lide. Billig mad, god mad. Vi er tilbage på hotellet, og lige om lidt, så skal vi ned og bade sammen med pigerne. Vi skal tidlig i seng. I morgen, der skal vi til gala. Gala! Godmorgen, godmorgen til hele bondegården! Godmorgen! Godmorgen, piger! Godmorgen! Godmorgen! Godmorgen, Musse! Godmorgen! Vi skal ned og mødes med Morten nede i forhallen, og så skal vi til gala. Hej Morten, musegøj. Så er du kommet, lille skat. Så blokker I, og jeg har allerede kamera ved hovedet. Ja. Morten, er det bare mig, eller sner det? Ja, jeg tror, det er et mirakelmor. Det er overhovedet ikke nogen maskiner, i hvert fald. Det er slet ingen maskine. Ja. Nej, hvor hyggeligt. Du er da sne i hårdt, Musse. Så bliver det alligevel en hvid jul. Ja, hvor er vi heldige. Let it snow, let it snow. Det er snibbolddag. Det ødelægger lidt hårdt, det her. Pia, er I klar? Ja. Er Trucker klar? Er Mottenmussen klar? Jeg er max klar, mor. Det er min morgenmad. For selvom julen snart er her, er det som om folk kun kigger op, når det sneer. Så har vi set filmen. Den var rigtig god. Så var den premiere afsluttet. Den var rigtig god. Den var rigtig godt lavet. Det var ikke så ringe endda. Super flot filmet faktisk. Ja. Ja, det var. Man kom jo helt i julehumør. Jeg fik helt lyst til pebernødder. Har vi ikke haft en dejlig tur? Jo. Var det ikke meget godt, selvom vi kom ud i svømme? Nej. Vi kom ikke ud i svømme. Vi skulle have været ud i svømme i går. Det var derfor, vi ligesom bookede ind på et hotel med svømmebassin.
Det var faktisk hele grunden til, at de tog til København. Ja. Det var godt. Ja. Så kom vi så, da vi kom derned med bagetøjet, og det hele skulle til at have nøglen, fordi man skulle booke sig ind. Hvad nøglen? Sagde du det? Nøglen. Nøglen. Så fik vi at vide, det kunne vi ikke, fordi de havde lukket den, fordi det var sket et lille uheld. Der var en lille... nok en lille baby. Det lige har kommet til at ligge en lille pølle i vandet. Så er det resulteret, at vi kunne komme tilbage op ind og svømme i går. Det var lidt trælt for pigerne. Men piger, vores Københavnertur er slut. Nu kører vi til Jylland, forlader lille Morten. Det var ærgerligt. Så vi siger tusind tak, tak for, at I så med. Ha' det rigtig godt. Vi ses, vi ses i næste video. Hej hej. Hej hej. Ej, mit hår sidder godt lige nu.